Ved I, hvad en børnehave er, I to? Ved I det ikke? Går I ikke i en børnehave? Jo. Anton, hvad kan du bedst lide at lege? Almindelig. Almindelig? Ja. Hvad starter I med, når I kommer i børnehaven om morgenen? At lege? Og hvad laver I så bagefter? Så spiser vi frugt. Ja. Hvad gør I så, når I har spist frugt? Gå udenfor. Og nogle bor inde. Hvad laver I, hvis I går udenfor? Så leger vi. Og hvem bor herinde ved siden af? Børnehaven. Ja, ved siden af børnehaven. Hvem er derinde? Heidi. Ja. Har I ikke også en vuggestue? Jeg bor. Ja. Hvem bor i vuggestuen? Skolebørn. Alle. Alle? Og til Kasper. Okay. Hvad er det bedste, hvis I skulle sige noget? Hvad er så det bedste ved at være et børnehavebarn? Ved I det ikke? Nej. Når min far siger, at vi skal arbejde, så arbejder vi. Ja. Og hvad så i børnehaven? Der laver vi ikke så meget. Nej. Er det fedt? Ja. Ja. Hvor tit laver I bål? Ikke så meget tit. Ikke så meget tit. Hvad skal I lave i dag? Jeg skal lige tænke på det. Jeg finder en pedikære. Ej, må jeg gerne komme og få noget? Går du også i børnehave? Ja. Helt i børnehave. Hvad er det bedste ved at gå i børnehave? Tegne. At tegne? Hvad laver I, når I er i børnehave? Noget. Hvad for noget? Det er en legemodellær. At lege modellær? Hvem bor inde ved siden af? Nu har min far. Kommer din far? Ja. Skal du tage hjem? Nu skal jeg hjem og spise madpakke. Okay, ses.